Godt! Hvor er du så? Du sad lige i skabet. Men man har jo ryggesat. Jeg vil lade røde. Det er jo fantastisk. Altså, at se, at det hjælper. Sang i sig selv, det kan jo også i. Glæde jo. Inde i hovedet, der er min stemme jo helt klar og tydelig. Når man så hører sig selv, så tænker man, Jesus, der kan man godt forstå, at folk de har svært med at kan forstå en. Der kan jeg jo selv høre tydelig forskel. Jeg fik helt bare min spytgalt i halsen, og det kunne jeg få flere gange om dagen. Du gør det så godt! Ja, der har jeg virkelig meget kæmpe forskel, fordi det har jeg næsten ikke mere. Jeg synes, at man kan høre forskel, og man kan se forskel. Og det, jeg synes næsten, det der med at kunne se forskel, det er det mest mindblowing. Hun kom med spændinger i både ansigt og altså, når hun talte, så stammede hun meget. Formålet var at undersøge, om sang kan forbedre taleevnen og synkeevnen. Man bruger faktisk hele overkroppen, når man synger. Og det er præcis de samme muskler, man skal bruge, når man taler. Vi har tre personer igennem nu, og der kunne vi se, at de alle sammen har fået en bedre peak flow, som det hedder. Så det tyder på, at de bliver bedre til ligesom at bruge deres lunger. Og det er jo helt fantastisk. Aftale. Aftale. Altergang. Altergang. De bliver også bedre og mere tydelige i deres udtale. Og de har også forbedringer i, når de spiser, i at synke maden og tygge maden. Og så prøver du at åbne munden. Det er jo super vigtigt at kigge på de her ting, netop fordi vi ved, at mange mennesker med cerebral parese har vanskeligheder med at spise, har vanskeligheder med at kommunikere. Og det er jo super vigtigt, at vi bliver ernæret godt, og at der ikke er nogen risiko for at fejlsynke, eller man kløjes i sin mad. Jeg synes, de resultater, der er med den her pilotgruppe, vi har haft igennem, er bestemt spændende at kigge på, også med et ergoterapeutisk perspektiv. Det er jo super fedt, hvis vi kan rykke nogle mennesker med og kunne få en bedre oplevelse med at spise og drikke og kunne bruge sin mundmotorik bedre ved at træne det. Ikke i måltidssituationen kun, men faktisk træne det ved noget, de også synes er helt vildt sjovt. Responsen, jeg har fået fra alle, jeg kender, ikke? Altså, der er ikke den der, skal lige have en gang til, hvad var det, du sagde, ikke? At man har kunne rykke så meget på så kort tid. Jamen, det er jo næsten ubeskriveligt. Ja, jeg har fældet en tår her og der. Det må jeg ærligt indrømme, ja. Det er meget rørende. Så sangen har fået en fast plads i dit liv? Ja. Det har den. Og resten af livet. Flot, så at sige. Det tog lige alle tre vers der.